Sidste sommer fangede jeg en spøgelsesbilist ved Randers C ved at løbe den pågældende ind ned på motorvejen. Det var både dramatisk og noget kaotisk og ikke særlig sjovt. Nu i den forgangne uge har vi jo så set endnu et eksempel. Og min forleden snak, jeg havde med min svigermor, så kom jeg til at se, at der er sørme noget, der kan misforstås ved krydset, som måske kan have givet problemet. Her kan man se, hvad det er. Nemlig, her står, at man må ikke vende rundt. Underforstået, at man må gerne svinge til venstre. Det er det, der er katastrofen. Som man kan se her, så var en ovenikøbet indrettet til, at man kan godt svinge over til venstre. Så er jeg helt med på, at her, der burde man selvfølgelig se, når man kommer længere over, at der kommer nogle skilte. Men i mørke, der er det jo ikke sikkert, at man lige præcis har fokus netop på det. Her kan man se det inde i tydeligere. Her kan man se skiltet allertydeligst.